Sådan der. Jeg har lige importeret min skabelon her. Jeg har simpelthen åbnet den i Photoshop. Og så kan man se, så har jeg det her underlag, som jeg har herinde. Det er en lille smule irriterende med den der ternede baggrund. Så det første jeg gør, det er egentlig, at jeg laver lidt om på det. Og det kan jeg gøre herover i min menu ude i siden. Der har jeg nogle forskellige lag. Lad os se, om jeg kan få lov til at vælge den. Der kan jeg få lov til at lave et nyt lag hernede. I kan se, så kommer der et nyt lag. Det er det ikon, der er hernede. Og det lag, det er tomt. Jeg sørger for at bytte om på lagene. Jeg hiver ligesom fat i lagene og lægger det her nedenunder. Og skal jeg se herovre i siden, der har jeg nogle forskellige farver. Og den farve, der er øverst, det er den farve, man maler med. Så jeg bytter lige om på dem her. Jeg siger OK, den er hvid, så jeg bytter lige om på de der farver, så har jeg hvid. Og så kan jeg tage min malerspand heroppe. Og så kan jeg putte noget hvid maling i her. Det vil sige, at jeg har fyldt hele mit lag 2 op med hvid maling. Det vil sige, at jeg har et lag med hvid, og så har jeg et lag med min skrifttype her, som jeg så tænder og slukker for. Herover der laver jeg så et nyt lag. Lag 1. Og det er så det, jeg bruger til ligesom at lave mine egne ting. Jeg kan gøre det lag, hvis jeg vælger lag 3 her, så kan jeg vælge at gøre det lidt mindre gennemsigtigt, sådan at jeg kan se, at okay, det er bare noget, jeg ligesom kan styre efter, men det er ikke sådan det, der fylder det hele, så det kan jeg gøre her. Så en gang. Det virkede af en eller anden grund ikke. Nå, det er fordi, det er lag 3, jeg har gjort gennemsigtigt. Lad os se en gang her. Der. Cancel. Det var i virkeligheden lag 1, jeg gerne vil gøre gennemsigtigt. Og der kan man se, det står heroppe, opacity 100%. Jeg gør den mindre gennemsigtig, så kan vi se, jeg kan bare lige se, hvad der er der, ikke? Når jeg tegner, så vil jeg gerne tegne oven på det her lag, så jeg lægger det her lag ned. Sådan der. Så finder jeg en skrifttype, der vælger jeg at tage herover, sige T. Og så kan jeg lave en firkant, der viser, okay, hvorhen er det, jeg arbejder med den her skrifttype. Jeg kan jo gøre det her. Og så kan jeg vælge heroppe. Og så kan I se, når jeg har valgt denne her T-kommando, så kan jeg vælge forskellige skrifttyper. Og jeg vil gerne have arbejde med den skrifttype her, der hedder Bauhaus. Den synes jeg ser festlig ud. Så jeg skriver Bauhaus der, og så kan jeg begynde at skrive, hvad hedder denne her skrifttype? Jamen den hedder Bauhaus, så jeg skriver B-A-U-H-A-U-S. Og så kan jeg se, hold da op, jeg kan jo overhovedet ikke se, hvad der foregår her. Jeg kan se, hvis jeg tager her, trykker på T igen, så kan jeg ligesom komme ind i min skrifttype. Jeg kan se, at den der tekst er hvid, og det er fordi, jeg har sat den på hvid herover, så det skal jeg altså lige lave om. Color libraries. Jeg siger bare heroppe. Jeg kan godt se, det er ret kompliceret det her. Hold da op. Der er mange steder, man kan gå galt. Jeg vil egentlig bare have en sort. Jeg forstår ikke, at det skal være så svært her. Så den der. Og så bytter jeg om på det. Så burde det blive en sort. Så kan vi se. Her har vi en sort udgave. Jeg fandt den ligesom herover. Så den farve, man har markeret her i Photoshop, den markerer altså, hvilken farve skriften har. I det her tilfælde, det er selvfølgelig anvendeligt, når vi går over og laver vores plakat over på den modsatte side, men i det her tilfælde, der kan vi sige, der har vi vores skrifttype her med Bauhaus. Vi markerer her. Markerer skriften der, og så gør vi den lidt større. Den er 12, vi vil gerne have den større, så vi gør sådan der. 30, 36. Så Bauhaus, og den hed Bauhaus 93 her. Sådan der. Så skal vi lige blive lidt klogere på den. Hvad er det for en skriftfamilie?
hvad hedder denne her slags skriftfamilie? Når vi har læst dagens lektie, så ved vi, at denne her skriftfamilie, den hedder en sans, S-A-N-S, S-E-R-I-F, og en serif, det er en fod. I gamle dage, når man lavede aviser, så for at aviser og bøger og sådan noget skal være lette at læse, så laver man små fødder på bogstaverne, så at bogstaverne i sig selv skaber en linje, som altså hjælper øjet med at overskue en side, sådan at når man sidder og læser en linje, så hopper øjnene ikke fra linje til linje. Så denne her skrifttype, den er altså uden de her små fødder på bogstaverne, det vil sige, det er en sans serif. Så prøver jeg at gå på nettet og se, og det her, der er jeg så nødt til at skifte skærm, så der kan jeg altså ikke se. Men jeg prøver at gå ind på internettet, og så skriver jeg Bauhaus 93 font. Sådan der. Og så kan vi lige se, om vi kan finde et eller andet om den. Wikipedia, det er et godt sted. Så ser vi, okay, hvad står der faktisk om denne her Bauhaus? Bauhaus typefaces designed is based on Herbert Bayer's 1925 experimental universal typeface and Bauhaus aesthetics overall. Så her der finder jeg altså nogle facts omkring denne her skrifttype, som jeg kan tage ind. Hvem er det, der har designet den? Bauhaus 93. Her har vi den. Only one font was produced. It is used in Microsoft Word and is also used on the Postman Pat logo around Disney's polynesiske resort and on the title. Så her der finder man altså nogle sjove facts omkring denne her type, man arbejder med. Jeg tager lige denne her. Sådan, og kopierer det. Sådan der. Så går jeg tilbage til min Photoshop-fil her. Og det vil sige oprindelse alder. Så kan jeg sige, jeg gør lige skriften lidt mindre her. 24. Eller 16. Eller 14. Skal jeg oprindelse alder. Den der linje var meget stor, vi gør den lidt mindre. Det kan jeg ikke få lov til. Sådan der. Og den der skrift gør jeg lige lidt større her, 14. Den skal være mere 16. Oprindelse alder. Og så skriver jeg baseret på. Og så fandt jeg nogle sjove ting herover, at den er baseret på Herbert Bayers 1925 sådan der. Går lige tilbage her. Ups. Se. Går tilbage. Oprindelse alder. Og nu skriver jeg det på engelsk. The Bauhaus typeface design is based on Herbert Bayer's 1925 experimental universal typeface and the Bauhaus aesthetic overall.
Sådan der. Typiske anvendelsesområder. Skriver jeg altså selv her. Og der fandt jeg ud af på nettet, at det er brugt i it is used in Microsoft Word. Okay, så skriver jeg, at det er nu kopierer jeg bare it is used in Microsoft Word. Historie. Skriv det man finder ud af. Og så her længere nede, oversigt over forskellige fremtrædelsesformer. Jamen i det her tilfælde er der kun én fremtrædelsesform. Og oversigt over fremtræde. Og det jeg mener, at der kun er én fremtrædelsesform. Der findes kun en fremtrædelses for denne skrifttype. Skriver jeg så, ikke? Og den og det er simpelthen fordi der er forskel. Nogle skrifttyper findes i alle mulige mærkelige udgaver. Altså de findes som fed og tynd og så videre. Så hvis der findes mange forskellige, så laver man dem. Som regel så kan man se heroppe på skærmen, der viser man hvorhen, altså der, hvad for en slags skrifttype det er, om det er fed eller regulær eller hvad det er. Så når vi er ned til noget af det rigtig svære hernede, at vi skal have lavet sådan en, ligesom en karakteristik af denne her skrifttype, og det er det der ligger herinde bag i. Og lige nu der bliver jeg nødt til at gøre min baggrund lidt mere tydelig. Jeg kan se, den er kun 9%. Jeg er nødt til lige at kunne se lidt mere, hvad der foregår her. Fordi ligesom jeg har det her, så skal jeg jo lave det for min egen. Så jeg prøver at gå herop igen og tage min tekst og ligesom gå ind her. Så skal jeg altså ned her og have lavet lidt mellemrum. Og så skal jeg altså have valgt en ordentlig kæmpe skrifttype her. Jeg tager et 36, det er måske endda for lidt. 48, og så laver jeg et stort H. Igen, det er for lidt i forhold til, så er der 60. Det er også for lidt i forhold til den der 72. Det er måske mere rigtigt. Og vi sletter lige et par linjer her, så vi kan få den op. Det kan også være, at vi endda skal have endnu mere end de 72 her. Vi kan tage og skrive 82. Sådan der. S. Så har vi denne her. Ups. Så er vi tilbage. Sådan, og jeg kan se, at jeg er ikke løbet helt tør for tid endnu. Så zoomer jeg lidt ind på det her, og så ser jeg, hvad er det her handler om? Det her, det er en sans serif, altså der er ikke nogen fødder på denne her skrifttype. Så det skal jeg lige have skrevet heroppe, og der er nok lige nødt til at lave mig en ny lille tekstboks. Og det kan jeg se, det får jeg svært ved her oven i den anden. Så der kan jeg altså gøre det, at jeg låser denne her. Sådan der, og så laver jeg en ny tekstboks her. Det kunne jeg ikke få lov til der. Hvorfor kan jeg ikke det? Jeg laver lige et nyt lag, og så laver jeg en ny tekstboks her. Hvorfor så kan jeg ikke det, så må jeg lave den. Okay, jamen jeg lærer også lidt her. Hvorfor kan jeg ikke det? Måske kan jeg slukke for den, så burde jeg i hvert fald kunne få lov til det. Det var en måde. Og så skriver jeg her serif. Og det var faktisk en sans serif. S-A-N-S. Sans fransk. Sans serif. Kan vi gøre det lidt mindre her? 12. Sådan der.
Så Photoshop, det er ikke det letteste tekstredigeringsprogram.